Sociale medier er en vigtig del af unges hverdag, og brugen af smartphones har stor indflydelse på, hvordan unge kommunikerer og indgår i sociale relationer. Samtidig viser undersøgelser, at flere og flere børn og unge mistrives. Men er det rigtigt, at det er skams skyld, at børn og unge mistrives? Jeg har taget ind på Create for at snakke med forsker Malene Schlottel Larsen, fordi jeg har nogle spørgsmål omkring sociale medier og unges mistrivsel. Nu er jeg spændt på at høre, hvad siger forskningen? Kan man sige, at sociale medier er skyld i unges mistrivsel i dag? Jeg synes, det ville være en overdrivelse at konkludere, at fordi vi har sociale medier, så har vi en hel generation af børn og unge, der mistrives. Sociale medier er selvfølgelig en del af børn og unges liv, men det er ikke det eneste, der fylder. Og der er mange omstændigheder i børn og unges liv i dag, der gør, at det kan være svært at være ung, og tingene går hurtigt. Men det er sociale medier selvfølgelig også skyld i, at det går hurtigt, og at vi er på hele tiden. Vi har mulighed for at kigge på hinanden hele tiden. Vi har aldrig haft mulighed for at få så meget information om hinandens gøren og laden, som vi har via de sociale medier. Og det er selvfølgelig med til at forstærke den hastighed, som nogle børn og unge vil opleve i deres hverdagsliv. Jeg bruger også selv rigtig meget tid på sociale medier, og min egen skærmtid den er for eksempel 4 timer og 11 minutter. Hvor meget skærmtid er for lang tid? Det er meget svært at gøre skærmtid op sådan kvantitativt. Altså der er der sådan ret konsensus inden for sådan børne- og ungdomsmedieforskningen, at det måske giver mere mening at kigge lidt mere kvalitativt på det. Fordi hvad er skærmtid i vores sådan gennemdigitaliserede samfund i dag? Der fylder skærmene jo bare meget, og man kan måske nogle gange, især hvis det er forældre, det handler om, komme til at fokusere lidt på det forkerte, hvis man sådan tæller minutter og fokuserer for meget på det der skærmtid, fordi det handler jo i høj grad om, hvad det er, der foregår på skærmen. Så hvad er det for nogle aktiviteter, man udfører? Det kan være, at man netop lytter til en lydbog. Det kan også være, at man falder i det sådan berømte kaninhul og får scrollet alt for mange timer på TikTok, fordi at der jo er de her fastholdelsesmekanismer indlejret i designet af nogle af de her platforme. Mm. Så skærmtid er utrolig svært at tale om som fænomen, fordi vi fra forskningen ved, at det faktisk betyder mere, hvad det er for noget indhold, der foregår på skærmen. Altså hvad det er for noget indhold, man interagerer med, og også om hvorvidt man selv interagerer med andre mennesker, eller man bare passivt sidder og kigger på, hvad andre foretager sig på sociale medier. Det er jo ikke nødvendigvis så positivt, at man sidder i 4 timer og kigger på, at alle andre har det sjovt i sommerferien, eller oplever noget spændende med deres venner. Men hvis man selv kommunikerer med ens venner og får den her følelse af forbundethed med andre, så kan det jo være positivt nok. Så det handler virkelig om at kigge på, hvad er det, man bruger sin skærm til. Mm. Så hvis vi skal snakke om min skærmtid, så skal vi måske mere snakke om, hvad jeg laver på min telefon. Ja, og så kan vi jo også tale om du selv føler det for meget. Altså, fordi vi kan have den her følelse af, at vi spilder vores tid, eller at vi har nogle dårlige vaner. Og jeg ved godt, der bliver også sådan i den offentlige debat snakket meget om afhængighed, og det er måske et for stort ord at bruge, fordi så er vi jo ude i, at så fungerer ens hverdag ikke. Men mange kan have den her følelse af, at de kommer til at bruge deres telefon for meget, er det især, ikke? Og så handler det jo lidt om at kigge på, hvad er det egentlig, jeg gerne vil have ud af den måde, eller den tid, jeg bruger på sociale medier, og kommer jeg til måske at gøre noget andet, end det, jeg egentlig havde planlagt at gøre? Så falder jeg i et hul med kattevideoer på TikTok, hvor jeg egentlig gik ind for at sende en besked til min veninde for at aftale et eller andet. Altså så handler det virkelig om at prøve at kigge på, kan jeg gøre noget for at, man kan sige, tage magten over platformene, og kan jeg for eksempel indstille mig ud af at ændre nogle af de her dårlige vaner, jeg har fået. Mm. Er der forskning, der peger på, at der er positive sider ved sociale medier? Ja, altså det kan man jo sagtens finde, lige så vel som man kan finde forskning, der peger på, at der er negative ting forbundet med sociale medier. Så sociale medier er jo en del af vores liv, og nogen får nogle positive oplevelser ud af det. Det gør rigtig mange unge jo, og det er jo derfor, de gerne vil bruge sociale medier. Men det kan jo også være ambivalent, fordi man må jo samtidig leve med de ting, man ikke synes så godt om, som en del af at bruge de sociale medier. Så det betyder jo rigtig meget for ens relationer, og det ved jeg ikke, om du selv kan genkende det til. Altså den der følelse af forbundethed med vennerne kan jo være, altså det betyder jo bare generelt meget for børn og unge at føle, at man hører til, og føle, at der er nogen, der godt kan lide en. Og nu kan vi jo tage sådan et eksempel som
Fordi noget af det, jeg jo er meget optaget i min forskning, det er nogle af de her designgreb, som så går ind og påvirker de relationer, vi har, og skaber det, man kunne kalde relationspostyr en gang imellem, hvor man egentlig har et ønske om bare at være sammen med sine venner og opleve den her følelse af forbundethed. Og så går platformene jo nogle gange ind og blander sig lidt, og vi kunne tage et eksempel som Snapchat Streak, hvor forskningen jo har peget på, at på den ene side, så kan det virkelig give unge den her følelse af at være forbundet og have sådan en særlig fortrolighed med en anden, fordi man jo også udviser engagement i relationen. Jeg har interviewet en ung kvinde, der havde en streak på over 1600 dage, og det føles jo enormt værdifuldt. Ja. Samtidig er det jo også, ved man også fra forskningen, at det medfører sådan en form for gamification af relationerne, ikke? At pludselig så handler det ikke om det indhold, du sender, hvis du har for mange streaks kørende, så handler det bare om et hurtigt billede af gulvet for at forholde den her streak ved lige, og så lige pludselig kommer det jo platformen til gode mere, end det kommer en selv til gode, ikke? Fordi så altså det er jo et smart forretningstrik at lave en funktion, der gør, at man lige skal komme ind hver dag. Og det er jo ikke unikt for Snapchat, altså nu kan vi tage sådan noget som Duolingo, som de fleste jo ville tænke var meget positivt, men det kan også skabe den her følelse af stress, fordi der kan du også miste din streak. Og nu havde du lige en streak på, jeg ved ikke hvor mange dage, i forhold til at lære spansk herinde i sommerferien, og så kan det føles irriterende, at platformen går ind og får dig til at gøre noget. Og det er jo det, jeg synes, vi skal uddanne vores børn og unge i at være opmærksom på, for eksempel sådan noget som algoritmer og forretningsmodeller og de her platformsdesign, som får dem til at agere på nogle måder, som måske ikke er hensigtsmæssige, eller som ikke var det, der var deres formål med at bruge de sociale medier. Lige her til sidst har du så tre gode råd til unges brug af sociale medier. Altså jeg synes, i stedet for at se sådan den digitale verden som noget, man enten er på eller ikke er på, altså skal vi så gå offline, hvis vi oplever mistrivsel eller irritation over den mængde tid, det digitale fylder i vores liv, så vil jeg opfordre, at man kigger på det, som man inden for forskningen kalder disconnecting-praksiser. Og det handler faktisk ikke om at sådan disconnecte fuldstændig, men det handler måske i højere grad om at indstille sig ud af, hvordan de her platforme fylder i ens liv. Så det kunne for eksempel være at slå notifikationer fra. Det kunne være at have sådan en app, der ligesom blokerer visse apps i visse tidsrum, hvis man ved, lige her, når jeg sidder og skal arbejde på mit projekt på universitetet om aftenen, så kommer jeg til at overspringshandle. Hvis man ved det, så kan man jo designe sig lidt ud af at forsøge at få et mere hensigtsmæssigt brug. Det andet råd, jeg vil komme med, er, at man kigger på, hvad det er for nogle brugspraksisser, man har. Har man tendens til at komme og sidde og have en meget sådan interaktiv brug af for eksempel sådan noget som TikTok, som jo netop er designet til at fastholde vores opmærksomhed og gøre det rigtig dygtigt på grund af den her For You-page-algoritme, så kan man overveje lidt, kan jeg ændre mine vaner på nogle områder? For vi ved fra forskning, at generelt har man en bedre trivsel, hvis man har en interagerende og aktiv brug, frem for sådan en passiv, ren konsumerende brug, hvor man kommer til at sidde tit og kigge på andre. Og tit er det jo også sådan andres meget succesfulde liv, der bliver delt. Så tænk lidt om, hvordan er det egentlig, jeg bruger de sociale medier, og kan jeg få det sociale tilbage i de sociale medier, fordi rigtig mange platforme, de kopierer jo hinanden, og de vil meget gerne have folk til bare at være så lang tid som muligt på deres platforme, så det ligger op til de her korte videoer, der fastholder vores opmærksomhed. Og det kan vi let, altså det kan man let komme til at sidde og føle, og så har man spildt sin tid, hvor man måske egentlig hellere vil være i kontakt med vennerne. Så overvej, hvad for nogle platforme stjæler min tid, og kunne jeg måske gøre noget for at være lidt mere interagerende med mine venner, frem for bare at sidde og kigge på indhold. Selvom det også kan være afslappende en gang imellem. Det var et godt råd. Det tredje råd, jeg vil komme med, er, at man kigger på, hvem er jeg egentlig som person? Fordi noget af det, vi ved fra forskningen, det er, at det der, når man siger, er sociale medier positivt eller negativt, går det ud over unges trivsel, så er det faktisk meget individuelt. Det handler om det ene unge menneske. Hvem er du som person? Og hvad er det for nogle livsomstændigheder, du befinder dig i lige for øjeblikket? Og så det er jo en cocktail, hvor man kan sige, der spiller sociale medier selvfølgelig ind. Men hvis man for eksempel, og det ved man fra forskningen, har tendens til at sammenligne sig selv meget med andre offline, så vil man måske også tage den tendens med over på de sociale medier, og så komme til at sidde og kigge på, hvor mange likes får de andre i forhold til, hvor mange likes har jeg selv fået.
Og så skal man, kan man jo kigge lidt på, hvem er jeg egentlig, og hvilke sociale medieplatforme er gode for mig. Jamen, mange tak for at gøre mig klogere på sådan at forstå, at der er mange nuancer, når man snakker unge og mistrivsel og sociale medier. Det var super spændende. Velbekomme, fordi det er nemlig ikke sort og hvidt.